nummer et. Gadget nummer et. Kært navn. Eller kært navn har mange navne. Ja. Det er jo smartphones. Ja. Yeah. Så hvad er der? Hvad har du at sige til dit forsvar? Ja. Ja, der findes jo så mange forskellige modeller. Jeg vil ikke gå ind i en vild Apple/Windows-fight her. Mm-hmm. Men det faktum er jo, at Facebook naturligvis har designet deres app til at virke på rigtig mange telefoner. Og de fleste telefoner i dag har så nok et kamera. Mm. Så det, der har været på markedet i lang tid, er, at Facebook rigtig gerne vil have, at alle brugere, såvel som nu også selvfølgelig sider og så videre på Facebook, kan sende live fra deres mobiltelefon. Mm. Det var sådan, Facebook Live startede. De integrerede altså Facebook Live i deres applikation. Helt til at starte med. Fuldstændig til at starte med. Der var det kun det, man kunne ikke koble eksterne gadgets eller udstyr til. Nej. Slet ikke. Og man kan sige, historien bag det, jeg laver og min virksomhed, er, at det sådan set det hele startede der, da Facebook begyndte at introducere livestreaming. Ja. Jeg har altid været super interesseret i tv-produktion, og videoproduktion også, og kommunikation for den sags skyld. Ja, ja. Så efter 10 år i IT-branchen, så tænkte jeg, at nu vil jeg gå selvstændig, nu vil jeg altså leve af at rådgive virksomheder omkring Facebook Live. Ja, okay. Fordi jeg tænkte, der er en eller anden ting der, man kan udvikle på. Jeg så store virksomheder, som Microsoft og Samsung osv., sende live under store produktlanceringer i store, fine sale, ja. Men med en telefon, der rystet, og marketing, dullen, undskyld, overspåret, hvad vil jeg sige, på højkant, assistenten holdt med telefonen og holdt for lyden, man kunne ikke høre det, der kom klager på, i kommentarfeltet. Ja, ja. Så jeg tænkte, der må vi kunne gøre en indsats, ikke? Ja, ja, ja. Men man kan sige, altså, den er jo nemmere hurtig, og kvaliteten kan jo være sådan lidt derefter, og det kommer vi jo også mere ind i. Men der er jo også nogle, altså, hvad skal man sige, nogle fordele i at bruge mobilen. Det er der bestemt. Ikke? Det er jo, som nu har vi fundet et rigtig fint eksempel frem på, hvordan man kan bruge det personligt, det vil sige på sin egen tidslinje, ud til sine egne venner. Der er også kendisser, der vælger at bruge deres smartphone, fordi det har charme. Det har noget sådan selfie-mode, ligesom at sige, nu går jeg live, vi er backstage, jeg hedder Christoffer, lige om lidt går vi live, ikke? Og så er man live. Altså på, lige om lidt går vi live til en koncert eller lignende. Ikke? Ja, ja. Men der er jo altså nogle ulemper også. Ulempen er jo, man kan sige, det er jo, der mangler kvalitetssikring. Ikke? Mm. Man ved jo ikke, om lyden er god på den anden side, medmindre man har en assistent, der logger på med nogle høretelefoner og prikker ind på skulderen. Ikke? Og det har man jo ikke rigtig tid til sådan mobilitets... Men til gengæld kan man sige, at du har også mulighed for at få dine kommentarer op på, når du render og laver de her ting, hvis du altså vel og mærke ikke filmer. Hvis man kigger den rigtige vej. Så på den måde kan man sige, ja, det er meget fedt, at man kan lave den der. Bestemt. Altså det jeg typisk ser, er, at selve interaktionsgraden eller graden af interaktivitet, er klart størst på dem, der sender live fra deres telefoner. Mm. Men mindre man bruger gadget nummer 3. Men det vender vi jo tilbage til. Ja, det. Så smartphonen er smart. Smartphonen i forhold til live kan man jo, igen, det er sådan lidt personlige indstillinger. Man kan lave nogle filtre, og man kan tegne til sine seere. Man kan sådan on-screen grafik i virkeligheden, ikke? Med sin hånd. Så det er chatte. Man kan chatte, og man kan gå live. På en mobilvenlig måde, kan man sige. Men igen, man har ikke kontrol over lyd. Man er kun på 4G Wi-Fi, eller 3G, 4G eller Wi-Fi, og så er det kun 480p. Mm. Nogle gange 720. Er det Facebook, der vil have 480p? Den skal lige ned, så selvom det er et Full HD-kamera, for en 4K-kamera, for den sags skyld telefonen, så tillader Facebook max 720p, når den er på Wi-Fi, hvis man er heldig. Ja. Er man på et hotel Wi-Fi i Japan og så videre, hvor båndbredden måske ikke er så god, så skal lige den gevælte ned. Og selvfølgelig, når vi sidder, nu sidder vi specifikt og taler om Facebook, selvfølgelig gælder det også YouTube og mange af de andre. Ja, det er jo en båndbredde ting. Men jeg synes, det er jo også personligt, man går jo ikke på i flere timer, man siger det her i kamera. Det er lige at sige hej dag, og så farvel igen. Ja, det er jo ikke de store 6-timers konferencer, man skal ligge og køre med på en smartphone i hvert fald. Og der var rigtig mange influencer, der bruger en mobil til stream på, ikke? Det er der, bestemt. Nu nævnte du selvfølgelig nogle, altså fordelen, det er jo den her, man kan chatte, man kan se, hvor mange viewers er der på, og sådan nogle ting, det er også meget fedt. Og så nævnte du, men der kan også være nogle problemer og udfordringer i det, men dem kan man jo også løse jo på en af. Det kan man sagtens rigtig op. Ja, det kan man sagtens gøre.
Man er stadig afhængig af sin dataforbindelse, naturligvis. Men man kan sagtens købe et rig og rigge det op med ekstern lys, ekstern lyd. Og hvis der er en høretelefonudgang på sin mikrofon, så er det oplagt at stå med høretelefonen, så har man i hvert fald den kvalitetssikring. Ikke? Der kan jeg så lige sige, at der har jeg i hvert fald erfaret, at det kommer lidt an på, hvad det er for nogle... hvad det er for nogle telefoner, du har, fordi det er ikke ligegyldigt, om det er en Android eller en Apple-telefon, fordi der får man altså, der kan man godt løbe ind i lidt udfordringer med hensyn til de der funktioner, som bare ikke er aktive på. Noget så simpelt som de nye iPhones, der kun har en lightning-stik, og så skal man have en adapter imellem for at kunne, så kan man føle ikke opleve den imens, hvis man har lyst til det. Så der er jo altid nogle begrænsninger i forhold til de forskellige mærker. En af ulemperne er følt også, at telefonen kan jo løbe tør for strøm. Vi har haft også i vores program her, hvor vi har iOS'en, hvor det kører, så har du en stereo digital kørte. Ja. Du har en lille lomme, ikke? Mm. Og det virker også fint. Ja. Og selvfølgelig bliver der udviklet, fordi der er marked for sådan noget. Altså, ja. At det bliver mere normalt. Ikke? Men nu er det jo sådan, så vidt jeg er orienteret i hvert fald, at Facebook, jamen de går grunden mono. Lige indtil vi når til gadget nummer 3. Så det, men på de der små ting, altså, der er det mono. Det er det. Anyhow. Men nu så vi lidt den lidt store version, og det kan jo også gøres mindre, og så kan det gøres endnu mindre, ikke? Hvor man simpelthen, du har taget et eksempel med her, hvor man simpelthen tager en mikrofon, og man kan klipse den ovenpå. Ja. Så det er jo også, det er meget okay. Man kan sige, bagdelen ved det der, det er, at man får en meget ambient lyd, ikke? Så man får ikke den der close ting, men selvfølgelig kan man lave nogle klipsmikrofoner og få sat modtager på der. Og hvis man er et større sted, hvor man har en god lydmand, der alligevel laver lyd til PA, så kan man jo teknisk set godt få et output fra ham, der ryger ind i telefonen som en jack. Men igen, så jeg vil nok ikke anbefale det. Det er hellere lavet til, at man skyder, og så pakker man det væk igen. Men uanset hvad du siger, så vil det altid være lidt ustabilt. Altså, hvis man der er på, de kan ikke være for lange, så knækker man ondt i armen. Og der er også et spørgsmål, kan man pumpe? Det er Christian Kjær, jeg ved ikke, om du kender ham i YouTube. Det kan godt være. Der er mulighed der på sigt at være sin egen kamera og vinke live. Jeg ved ikke, hvad man mener, om det er flere kameraer, man kan lægge op mod hinanden. Der findes nogle apps, der kan gøre, at den tager 4K-signalet, altså kameraets 4K-signal, og så kan man, simulere, at man har flere kameravinkler, uden at man sådan teknisk set har det. Der findes også apps, der kan via Wi-Fi importere kameravinkler fra andre iOS-enheder, således at man kan stå på en større skærm, en iPad, lidt i baggrunden og klippe imellem de forskellige. Det er stadig trådløst. Mm. Og det begrænser altså kvaliteten. Man kan sige, nu det her område, vi snakker om nu, det er sådan ligesom entry level til, hvordan kommer man i gang hurtigst muligt, og kommer ligesom forprøvet det medie af, fordi det er jo ikke kun, det er jo ikke kun teknik, det er jo også ligesom, hvad vil man levere, og det skal man også ligesom lære at finde ud af, og sådan nogle ting. Så det kan jo være meget fint at bruge det som sådan en lille, hvad skal man sige, sandkasse, og så finde ud af, er det her noget for en at rode med, og hvad skal der til, fordi det er jo, man finder ud af, kvad de begrænsninger, der er, hvad kunne man godt tænke sig, der blev bedre, og så videre, og så videre, ikke? Og hvad skal der så til det? Fordi, gudene skal da vide, vi har jo leget med et lille Mevo-kamera, det er du nok bekendt med det her, ikke? Som blev solgt meget overbevisende i hvert fald. Fra, det er lidt dårligt nærmere at bruge det, kan man sige. Ja, men det var netop et 4K-kamera, og hvor du kunne zoome ind og lave det ind i 27 udsnit. Det så rigtig godt ud på papiret, ikke? Men når man kom til stykket, så var det sgu lidt shaky. Ja, det var støj i billedet. Og så er der jo også, hvad hedder det? Men så er vi ligesom oppe i en klasse yderligere eller højere, men det var det, du refererede til lige før med, at der var flere Video-switcher. Switch Studio. Ja, Switch Studio har lavet noget. Og så er der dem som Sling. Ja. Sling har lavet noget også, som man kan kigge mere på, hvis man har lyst til det. Ja. Men hvor man kobler flere mobiltelefoner sammen til en enhed og kan sidde og klippe på iPad og sådan nogle ting. Så, jeg vil sige, et godt råd til dem, der ser med lige nu omkring Gadget 1, det er jo at altså, test målgruppen. Mm. Find ud af i virkeligheden, om det rykker noget. Nu snakker jeg erhverv, jeg snakker privat. Altså. Mm. I forhold til ens virksomhed, er det fedt som en legetøjsbutik at sende live.
med nogle kunder, som prøver nogle ting på et bord. Så er der nogle legetøjsbutikker tilbage? Er de ikke lukket? Altså? Nej, det er lige det. Det sidste, jeg ved. Toptøj kunne i hvert fald ikke følge med de på den del i forhold til digitale markedsføring, ja. Eller hvad hedder det? Ja. Jamen, det er rigtigt, altså at prøve det af. Altså, men så skal man jo også ligesom være, hvad hedder det, bekendt med det, at hvad er det for et resultat, du kommer ud med? Ikke? Er det det, man gerne vil? Fordi det er jo også et stempel for ligesom... produktionskvaliteten. Ja, lige præcis, det er det, jeg mener. Ikke? Du kan ikke sætte noget overlæg på, du kan jo ikke sætte noget, og lige snart du går højere op, så har man flere muligheder for at sætte nogle overlægs på, og lave det grafik, og få PowerPoint ind i, og sådan noget. Ikke? Og der, det kan man jo på en smartphone. Nej. Så er der jo det der ved det, at mange ting, når man ser en præsentation, eller noget af et produkt, ikke, så kan alting lade sig gøre, and you can do it, bad blad. Ja. Men når det kommer til virkeligheden, så er det sådan lidt, men det var også meget fedt, men det var lidt besværligt at stå overhovedet med alligevel. Ja. Ikke, så. Ja, jeg har set ret mange eksempler på virksomheder, som har startet med deres telefon. En eller anden marketingsperson, der har taget sin telefon frem. Ja, og, bare sådan, ja. Og så er det gået rigtig godt, og de har fået flere hundrede seere på, og det har været vildt fedt. Ja. Og så kan de finde på at ringe og sige, hvad hvis vi skal have en PowerPoint ind? Hvad hvis vi skal have et billede ind, nogle navneskilder på? Altså, hvordan kan vi producere det? Ja, så tager jeg min ClearCast op. At køre for den, ikke? Ja, ja. Som en kanin, ikke? Ja. Men det er jo igen det. Det sætter sig, altså når man har kommet i gang med det, så finder man ud af, hvad er vores behov i virkeligheden, ikke? Okay, hvad skal der til for at nå derhen, ikke? Ja. Så. Men emne nummer et, gadget nummer et her, det er ligesom entry level. Hvordan kommer du i gang? Jamen altså, tag din mobiltelefon, du kan eventuelt udbygge den med lidt forskellige gadget, ekstra lys, ekstra mikrofoner osv. osv. Og så er man der. Ja. Men som består af grafik, det er nemt og hurtigt. Det kræver en mobil eller net, og det har de fleste her. Ja. Så er det på. Og så er man i gang. Fordi en ting er, at det kan man jo også lige nævne, det kan godt være svært for nogen at forklare folk, som ikke er vant til de her ting her. Hvad vil det egentlig sige? Og, før de har set billederne, ikke? Det er først der, de ligesom forstår og siger, okay, altså, hvorfor ser det sådan ud? Ja, men det er fordi, det er en mobiltelefon, ikke? Ja. Ja, hvorfor? Ja, derfor. Og så finder de ud af, at okay, det var måske ikke lige det, de skulle. Og hvad de føler også finder ud af, det er jo hele den stressfaktor i at sætte sig ind i det tekniske i virkeligheden. Ja, ja. Jeg har igen set mange eksempler på nogen, der har vildt fedt content. De har lavet helt format, de har brugt et halvt år på at lave et mega fedt Facebook Live format. Men så kommer der ned til, at de bruger sådan en bandit så meget mere. Ja. Og så stresser de helt vildt, inden de har lovet deres målgruppe 30.000, der synes godt om deres side, og nu er det første af det premiere. Ja. Og så går de live på en telefon, ikke? Ja. Hvor de stresser helt vildt, og faktisk, det går faktisk ud over deres content. Ja. Fordi at der er det her, der er ikke en producer. Man får sådan en dårlig oplevelse. Ja, præcis, og det er jo synd at få det fra starten af i virkeligheden. Ja, præcis. Men det er jo det, der mange siger, du har godt fået meget billigt, meget avanceret. Det kan du tænke på, men det kræver, at du har teknikere ansat. Hvis du ikke har det, glem det. Altså, du kommer ikke i gang, det gør du ikke. Og så er der det her med, at mange gange så havner det her, livestreaming og gå live på Facebook, sådan, det havner sådan et mærkeligt limboland imellem IT-afdelingen og marketingafdelingen. Ja, og der er ikke rigtig nogen, der ligesom ved, har taget uddannelsen til at vide noget om det her. Ja. Så det bliver sådan en mærkelig, og de sådan ligesom skubber bolden over den ene lejr, så ryger den over den anden lejr, og så bliver det ikke særlig godt.